ikke? Jo, lige præcis. Og de var faktisk billige byggegrunde. Jeg købte selv en af dem. Og hvor billige var de dengang? Hvad kostede sådan en? Jamen, jeg gav 10.000 for 930 kvadratmeter. Det er en spotpris. Ja, det må man sige. Men så var der også byggepligt på den inden for 2 år. Det var så lige måske det værste, man skulle have lånt penge. Men det gik. Ja, for en ung lærer som dig, for det kan vi jo sige til seerne, at du har været lærer her i Tistrup i mange år. Ja. Og vi har jo en fast løn. Der var ikke noget at rutte med på den måde. Nej. Og det her område, det er jo så, som du siger, bygget omkring 80'erne. Det er 80'erne. Ja. Og hvad er det så for en udvikling, som det her, det er bare med til at symbolisere for Tistrup? Jamen altså, det er jo lidt svært at sige, hvad det var, men det er jo sådan et udtryk for, at byen måske var attraktiv at flytte til. Altså, vi har jo station her, vi har skole, børnehave, og forretninger var der også dengang. Så det er alt det, er med til at gøre det. Så har vi vejen heroppe, hovedvej 12, som er vejen fra Esbjerg til Vejle, til Herning. Og det tror jeg betyder utrolig meget. En god beliggenhed. Ja, altså en god infrastruktur. Svend, vi vender tilbage til det her med Tistrups udvikling lige om lidt, fordi du vender tilbage i programmet, det kan vi godt love seerne, vi vender tilbage til lokalhistorien. For nu skal vi ind og besøge nogle af dem, der bor her på diget i Tistrup. Og som sagt, så har de her i byen en fuldstændig klar opfattelse af, at det der med at have et nyhedsmedie, det er ikke så noget, som kun tilkommer TV Syd eller TV2 eller Jyske Vestkysten. Nej, Tistrup, de har faktisk også deres helt egne nyheder. Tistrup News kalder de sig, og hovedmændene, de står herhen og venter på os. Vi har simpelthen aftalt med dem. Vi kommer og kigger lidt på deres bil. Goddag, de herrer. Goddag. Det er jo noget med, det er jer to, som driver Tistrup News. Peter, hvordan kom I i gang med det? Jamen det var jo fordi, jeg fik en henvendelse for små 5 år siden, at man i Tistrup manglede en hjemmeside. Og så siger jeg til dem, jamen, sammen de folk, der har noget at sige. Og da vi så sidder og snakker om det, så er de jo regnet med, at det skulle bare være en almindelig portal. Så sagde jeg, det er det ingen folk, der gider at se i dag. De gider at se jo noget om for eksempel for jul eller hen i marts måned. Så jeg sagde, at vi skal have lavet en nyhedsportal, fordi det er det folk, de vil se. Og så startede det op. Vi startede op med at tage de første billeder med en gammel mobiltelefon, og så har det udviklet sig i dag, og vi producerer film, indslag, reklamefilm og fremdeles. Henrik, du er jo, hvad kan man sige, økonomimanden bag ved det her, bagmanden. Ja. Han er vores journalist, og jeg sørger for, at det er penge til, at Peter kan gå ud og køre i bilen, og sørge for, at vi har noget ordentligt udstyr. Så det er det, jeg laver. Og hvad er det, I håber på, at folk her i Tistrup får ud af den her nyhedsportal, som I har skabt? Jamen, vi skal jo selvfølgelig sørge for, at vores by bliver synlig, og det gør vi med det her. Så når vi er ude, kan Peter han ude og kigge og lave nogle ting, så ved alle folk, hvor de kommer fra. Så vi er ved at være godt kendt i vores område her, og det nyder byen jo selvfølgelig også godt af. Peter, hvad sagde folk, da du sagde, prøv at vi skal simpelthen have, det er ikke godt nok med sådan en almindelig byhjemmeside, vi skal have en nyhedsportal? Jamen det er jo klart, at folk de er jo glade ved, at der kommer en hjemmeside, men der er også mange, der sagde, at vi har prøvet en masse, og der går 3-4 måneder, og så gider de nok igen. Men man kan sige, at det, der var i det, det var, at det, der handler om, det er, at der skal, for en hjemmeside bliver værd at gå ind på, kan man sige, jamen så skal der jo nyheder på hver dag. Og det er jo ligesom det, vi satte som mål, det var, at vi skulle have nogle nyheder hver dag. Og så har tingene så udviklet sig, og det har så betydet også, at vi har fået flere byer, som har kontaktet os også. I dag har Ølgod Tistrup, hvis man ser om på den anden side af bilen, der står nemt ølgod.dk. Vi samarbejder meget, og det har så gjort hele kommunen. Vi samarbejder også nu med Ansager og Nordenskov og Næsbjerg og Ovdrup, så vi er faktisk ved at være ude i 10-12 byer i Varde Kommune nu. Så. Hvordan er det, at de andre kigger på jer og tænker, Tistrup, de gør bare noget, som vi kan lære noget af? Jamen det er da okay, synes jeg. Jamen, vi er da også selvfølgelig stolte af det, vi har nået, men der er også brugt mange timer, og så kan man sige, at Inspirator har været blandt andet omkring filmsiden. Det har været TV Syd, og jeg har været inviteret ned til Bjørn, jeres Bjørn dernede og få lidt kurser, og der lavede det faktisk lidt sjov med efterfølgende. Med de idéer, han gav mig, jeg lavede faktisk en film om Søs Kok, fordi hun maler i det. Så jo, det har været givet det. Vi skal lige fortælle seerne, hvem Bjørn på TV Syd er. Bjørn, han er TV Syds webredaktør, og han har været i gang med at undervise, blandt andet dig i at lave fjernsyn. Ja, præcis. Så jo, og så tog det rigtig fart, kan man sige. Og det har så også gjort i dag. Nu har jeg det store udstyr med, men der er ikke forskel på de udstyr. I har lidt større kamera, må jeg sige, den han kører med i dag. Men ellers, så har vi det også, og vi laver det samme. Vi har lys med ind alle steder for at få de bedste billeder, og sidder derhjemme og redigerer. Det er faktisk ikke forskel. Vi synes, vi er inde. Vi er gået nået langt med det her. Ja. I går jo umage. Jeg arbejder på det jo. Ja. Kan vi ikke prøve at åbne, Henry, og se, hvordan ser det ud inde i Tistrup nu? Jamen altså... Jeg må ikke røbe det der. Du må simpelthen ikke røbe. Nej, det er Peters. Jeg skal lige ud og lave... Vi laver jo billeder til alt. Altså også stille billeder. Vi har Frank med på den anden side her, vores fotograf.
Vi laver jo stillbilleder til, og der har jeg den her med altid. Og der har jeg simpelthen mit store kamera i her, og så har jeg den her. Og der må jeg bare sige, det her det er den bedste kamera til at lave tæt billeder på. De store kameraer, men det er noget af det bedste, der overhovedet findes. Og det er en, jeg har fået fat i over for Horsens sag, der kunne de her ting. Det må jeg sige, det laver kanonbilleder. Og det er det, jeg har brug for, når jeg går alene og har mit udstyr op. Og så mic'er vi op med trådløs og alt det, som I gør og sager. Men vi har også de store kameraer, når vi virkelig skal lave noget, og vi skal længere ud med det. Så er vi nødt til at skal have større. Men det er faktisk den, jeg har på ryggen. Og så har jeg alt lysudstyr om bag i, og så ligger der en masse udstyr derhjemme. Det er den måde, det fungerer. Så der er så ikke forskel på det, I gør. Og så kan man så sige, at vi har også sidste år, da vi havde valg, der ringede TV Syd til mig og siger, at Peter, vi sender ikke direkte fra valgstudiet i Varde. Og der sendte vi så direkte ud, for vi streamer ligesom I gør i dag. Der stod vi streamet derudefra ud til de byer, som vil have det. Så det har vi også prøvet. Hvordan var det at være en del af det? Fantastisk. Ja, også. Vi har så valgt at sige, at vi er jo heldige i Varde Kommune, fordi vi har verdens hurtigste internet i Varde Kommune. Og det har gjort mulighed blandt andet med streaming. Vi kan gøre ved nettet. Vi har sådan, vi kan gå rundt på alle offentlige bygninger, kan vi logge på, og så kan vi bruge deres netværk. Også det i dag, vi er ansat ved Varde Kommune til at lave, når der har været udvalgsmøder, så går formændene på, så laver vi indslagene derfra, som vi sender ud til borgerne i Varde Kommune. Der sker mange ting med Tistrup News, og jeg tænker lige, at vi skal en tur indenfor, fordi vi skal jo se den her hjemmeside, som det handler om, Henrik. Det er dig, der bor herinde, ikke? Jo, det gør jeg da. Hvordan kunne det egentlig være, at du valgte at flytte ind her på diget? Jamen, jeg flyttede jo, jeg går på teknikum, og der bor i Esbjerg, og vi synes, at nogle af børnene, de har over for at komme ud og bo ude på landet. Så vi flyttede herned. Og vi tager bare skoene på ind her, Henrik. I beholder bare skoene på. Alle sammen? Alle sammen. Det betyder ingenting. Nu skal vi se den her hjemmeside. Ja. Hvad er tophistorien på Tistrup News i dag? Peter, har vi en tophistorie? Nej, det har vi, men vi har alligevel en lille historie, fordi vi har jo en præst her i Tistrup, som vi er meget glade ved, Lars Bum, og hans datter er også præst, og i dag er hun sognepræst nede i Darum, Stor Darum, nede ved Ribe. Og hun kommer til byen her næste mandag og fortæller lidt om præstegærningen og sager om hendes, ja, nok lidt om hendes liv og sager. Så den kører vi i dag, men decideret har vi ikke nogen topår i dag, fordi det hele i den her tid handler om jul. Ja. Og jul og jul og jul. Julen er vel også en slags tophistorie, kan man jo sige. Jo, det kan man jo sige. Ja. Men hvis vi skal se... Det er kun hjemmeside, vi har her, ikke også? Det er ikke noget avis, jo. Nej, og det er jo... I leverer jo faktisk også, som du lige fortalte før, I leverer jo faktisk også nyheder til TV Syd af jer selv. Ja, det gør vi. Hvad er jeres næste mål? Man kan sige, I har dækket kommunalvalg, I har været ind over så mange forskellige opgaver. Hvad er jeres næste mål? Vi sidder lige nu og arbejder med en portal, som vi vil gerne dække hele kommunen. Det kunne være smart, hvis vi... Vi kan faktisk vise det her, hvis han kan få kamera på. Vi har jo herinde noget, der hedder Min By. Og den byer, vi sådan arbejder med i dag, vi leverer til. Det vil sige, når vi går ind og lægger noget på, som har til den by, jamen så ved feed-systemet i dag, så ligger det automatisk på deres hjemmeside. Så det er sådan de byer, vi arbejder med i dag. Så de kan bare ringe? Nej, det foregår helt automatisk, men de har så hyret Tistrup News til at sørge for, at deres hjemmeside, blandt andet Ovtrup, kan vi tage, når jeg lægger noget ind på siden. Så når det er Ovtrup, så snupper den automatisk til Ovtrups hjemmeside. Men kan det så blive ved med at hedde Tistrup News? Jamen ser du, det har vi jo også snakket meget om, og derved har vi selvfølgelig investeret i et navn. Jeg vil ikke nævne, hvad navnet hedder, for det er det ingen grund til endnu, men vi har købt et navn, som kan dække hele Danmark, hvis det er. Det er en cliffhanger. Tak fordi... Næste projekt. Det er næste projekt. Ja. Tak fordi vi måtte høre om Tistrup News, og held og lykke med at overtage måske først hele Varde, og måske hele Danmark. Man kan ikke vide det. Det er Danmarks nye nyhedskonger, der sidder her i Tistrup på diget nummer 8, mine damer og herrer. Dem kommer vi ikke til at høre mindre til i fremtiden, det er helt sikkert. Vi skal besøge endnu en beboer her på diget, fordi vi begyndte jo med at kigge på de her postkasser. Og postkasserne her i byen, de er altså noget helt særligt. De er fyldt med gran og nisser. Man kan se her Henrys postkasse. Den er pyntet op med sådan nogle juletræer her med små kugler og lys og halløj og grangirlander, og den har ikke fået for lidt. Og det er simpelthen fordi, at der er gang i en konkurrence her i Tistrup, som går ud på at lave den allerflotteste postkasse. Og hende, som står for det, hun bor lige herovre. Lige ved siden af Henry faktisk. Hej Gurli. Velkommen til programmet. Jo, tak. Jeg står lige og fortæller seerne om det her postkasseshow, du har gang i. Ja. Din egen, den ser også ret flot ud. Hvad er det går ud på? Jamen, det er at pynte postkassen, og så får man en borgerforening har udlovet en præmie på 1.000 kroner til den bedste udpyntede postkasse. Men jeg må så sige, at tilslutningen er lige så stor. Der er kun 8
husstande i Tistrup, der Men de ligger tæt på dig. Ja, de ligger her på diget, og så er der en enkelt nede på Søparken. Hvordan er I kommet i tanke om, at I skal pynte jeres postkasser op til jul? Det er Nordenskov, der har udfordret os. Nabobyen? Ja, nabobyen Nordenskov har udfordret os til at tage det op. Så det har vi prøvet, men vi er nok kommet lidt for sent i gang i år. Men vi kan da så opfordre, hvis der er nogen fra Tistrup, der sidder og ser det her, så skal man bare tage del i den konkurrence, eller hvad? Ja, man kan godt nå det nu, tror jeg. Og det er dig, man lige ringer til? Ja, eller sender en mail. Tistrup-borgere, det er ikke for sent. I kan stadig være med i konkurrencen. Hvad er den flotteste, du har set indtil nu? Altså nu må jeg altid stå, jeg har ikke været rundt og kigge endnu, men det skal jeg da. Men jeg har hørt lidt om, at der er en nede på Søparken, der er rigtig flot, og de plejer også gerne at vinde til fastelavn, så de gør det i år. Den har jeg faktisk været nede at se. Og vi kan faktisk, jeg tror måske, hvis vi er lidt heldige, så når vi ned og se den også. Det er en stor snemand. Nå, okay. Ja. Så jeg må ud og gå en tur med børn i morgen, så vi kan få den kigget efter. Ja, det er lige det. Ja. Og Gule, du er også, grunden til, at du står her med en barnevogn, det er ikke fordi, at du lige har fået en baby for nylig, vel? Nej, nej. det er mange år siden. Ja. Nej, men du er dagplejemor, ikke også? Ja, nemlig. Skal vi gå ind og hilse på alle de der børn, der er herinde? Det kan vi godt. De er lidt gemt væk, så de gløber nogle steder, ikke også? Jo, de er spærret inde, ja. Så de ikke kan smutte nogen steder. Hvem er det, vi har her i barnevognen? Det er Lili. Og hvor gammel er Lili? Hun er 7 måneder. Så det er en lille størrelse. Ja, så i forhold til de andre, jeg har, de er 2 år. Så, men det er jo godt med noget liv. Og hvor længe har du været dagplejemor her i Tistrup? I 22 år. Hvordan kan det være, at du bliver ved med det? Fordi jeg synes, det er livsbekræftende at passe så små børn. Jeg skulle lige have Frank med ind igennem døren, det var derfor, det gyngede lidt, kan vi sige til seerne. det er simpelthen så livsbekræftende. Det er altid glad og godt tilpas. Og så det der med, at man skal ud af døren om morgenen, det synes jeg bare er enormt lækker. Og så har jeg 4 andre fantastiske kollegaer. Vi er sådan en lille pulje, som egentlig lidt eller privat dagpleje, hvor vi passer så. Nu lige har vi så kun 17 børn, men ellers normalt så passer vi 20 børn. Okay, så det er så lidt om det? Ja, så vi har 4 hver. Og så når der er en kollega, der har fri i dag, så får vi hver en gæstebarn. Så passer det jo. Og nu kommer vi ind her. Det her det er jo sådan set dit private hjem, men samtidig så kan man jo se, at det er virkelig indrettet efter børnene. Hvorfor er det vigtigt for dig? Altså det er rart at vide, at de ikke kan komme nogen steder. Så hvis man lige skal ind og skifte en eller noget, så er det rart at vide, at hertil er længere. Så det synes jeg, det er betryggende i hvert fald. Ja. Nu kan jeg sige til seerne, at Frank, vores fotograf, han står simpelthen og charmer de her børn. Han står bare og vinker og siger hej. Det går ikke, de smiler ikke rigtig tilbage, Gulli. Nej, de er nok lidt betutte, for vi har ellers snakket en del om, at vi skulle i fjernsynet i dag. Så, men de er nok sådan lidt skeptiske over for, hvad det er. Det er også meget sundt at være lidt skeptisk, når der kommer sådan fremmede folk. Ja, det er jo det. Ja. Gurli, der er en anden ting, som jeg ved, at du er sådan ret central i, nemlig jeres juletræslag. Og der står jo også et fint juletræ her i din gårdhave. Hvad er det, jeres juletræslag, det er for noget? Jamen, vi har en pensioneret landmand, som flyttede til gaden, og vi var faktisk lidt hårde ved de havde nemlig en skov her uden for byen, og vi var lidt hårde ved deres træer de første år, fordi der var mange kobberbryllupper og sådan nogle ting. Og så blev vi enige om, at nu når vi fik lov til at tage træer derudefra til at lave æresport af, så måtte vi jo plante nogle nye. Så det har I ligesom hjulpet dem med? Ja, så nu her, da vi var ude at fælde her til jul, der plantede vi 125 træer. Så vi planter sådan lidt efterhånden, så de bliver store på en gang alle sammen. Og der er plads til nogle flere kobberbryllupper? Ja, og nu er vi jo ved at være i sølvbrøllupskvarter, så og guldbryllup, så... Og så er det noget med den der juletræsforening, den kan også noget andet. Kan du ikke prøve at fortælle om det? Jo, vi synes, vi der selv drager omsorg for hinanden. Altså, hvis der er nogen, der er syge, enten har været på hospitalet eller kommet til skade, så kommer der en lille hilsen fra juletræslaget. Altså, kan der blandt andet tage, da vi gjorde vores sø ren herude, der ved hjælp af de andre hus derovre, der havde vi, eller var jeg så uheldig, at jeg gik hen og gled på pladen derhen og kom til skade med mit knæ. Og søndag, der var jeg på skadestuen, og da jeg kom hjem, der var der en hilsen fra juletræslaget. Så det er noget, der varmer.
Så bliver man glad. Ja, det gør man. Helt sikkert. Så det er, og jeg ved også, dem, der har været på sygehuset, de er også glade ved at få en lille hilsen, når de kommer hjem. Et godt lokalsamfund. Ja, det synes jeg. Gurli, tak skal du have for den historie. Vi smutter lidt videre, fordi vi skal ud tilbage til Svend Svendsen fra Lokalhistorisk Arkiv. Ha' en dejlig dag. Ja, lige måde. Tak for det. Se, hvis du lige har tændt for dit fjernsyn, så sidder du og ser TV Syd Plus. Og måske kan jeg ikke komme ud. Nu kan jeg godt komme ud. Og på TV Syd Plus, der sender vi lige nu et direkte fjernsynsprogram. Det hedder Naboer. Vi er i Tistrup, og vi er på en vej, som hedder Diget. Hvis du kunne tænke dig at være med i Naboer, så kan man faktisk få lov at skrive til os. Så kan det være, at vi kigger forbi. Vi har en mailadresse, og den hedder naboer@tvsyd.dk. Den næste mand, vi skal ned og besøge, han bor et godt stykke nede i den anden ende af vejen her. Og Svend Svendsen, du har lov at følge os derned, og samtidig gøre os lidt klogere på Tistrup. Vi var i gang med at tale lidt om byens udvikling og alt det, der er sket, siden du flyttede hertil. Det her med, hvordan var Tistrup, da du kom? Jamen Tistrup, det var jo, som du sagde indledende, de 3 gader, der er den A-formede, de 2 A-formede gader, og så Søndergade. Og så var der en masse forretninger i Storegade. Men jeg kan godt sige, hvad det var, for så får man indtryk af, hvad det i grunden var. Vi havde en brugs og 3 købmænd, og der var 2 bager, 2 slagterforretninger, og så var der jo tøjforretninger, og der var skoforretning, og vi havde 3 pengeinstitutter, og så var der guldsmed, urmager, optiker og en lille boghandel, og en isenkramforretning og elforretning. Det er sådan en stor træk, hvad der var. Så var der nogle små forretninger ved siden af, plus selvfølgelig der var håndværksforretninger, og så havde vi læge også. Hold da op. Ja, der var rigtig mange, og det har nok noget at gøre med, at Tistrup jo i tidernes morgen havde et kæmpe stort opland. Der var opland helt op til Grindsted. Det stoppede så, da Grindsted-Vardebanen kom i 1919, og det var det, der så var medvirkende til, at Tistrup gik en lille smule i stå de næstfølgende år. Og så kom jo også skredet der i 60'erne, hvor så har vi fået Primoplast inden da. Som også var en stor virksomhed. Det blev en stor virksomhed, ja. Den blev etableret oven på det gamle slagteri. Der var det sportsslagteri hernede. Så det har egentlig været meget her i byen. Men de senere år... Hvad skete der med alle de butikker der, Svend? De lukker så gradvis efterhånden. Altså, jeg kan ikke sætte årstal på, hvornår det er sket, men det er kommet gradvis. I dag har vi kun Brugsen tilbage, og så har vi til gengæld fået en radio-tv-forretning. Og så har vi skoforretning med tøjforretning, dametøj og herretøj. Og så har vi en genbrugsbutik og en hobbyforretning, og så guldsmeden, urmageren har vi stadigvæk tilbage. Så der sker stadigvæk lidt i Tistrup, trods alt. Ja, det der, men inden for de sidste halvår, der er bageren lukket, og Sydbank er flyttet fra. Vi har ingen bank længere. Men det er en anden udvikling, der sker mange steder, så det må vi nok se i øjnene, sådan at det ser bare lidt kedeligt ud nede i byen, og der er tom forretninger. Hvad kan man sige? Hvad gør du så? Hvad gør byen for, at der også sker noget trods alt? Du sidder jo og har et lokalhistorisk arkiv. Hvad sker der ellers rundt omkring? Jamen altså, nu har vi der er jo nogle ildsjæl, som prøver på at holde gang i tingene for at få det til at ske, og det er måske også medvirkende til, at det nok vil fortsætte fremover. Så skal vi jo alle sammen være med til at støtte de forretninger, vi har i byen, Brugsen og især. For hvis først Brugsen er væk, så er det dødsstødet. Det ser man jo andre steder. Men det, der nok også har gjort det fra 60'erne fremad, det er, at folk får bil, og så kan de køre til Varde, sågar Esbjerg og handle, og så får vi supermarkederne. Og det trækker jo kunder til sig. Men det er noget med, den der radio-tv-forhandler, den er et meget godt kort, er den ikke det? Helt sikkert. Det er der ingen tvivl om. Og så også en ting mere, vi har en tandlæge i byen også. Det trækker også nogen til. Det er helt sikkert. Og også sådan en ting, som der er kommet genbrugsbutikken, det smitter af på tøjforretningerne også. Så kommer lidt frem til byen, så ser de, hvad det er. Men der skal jo helst være flere forretninger for, at det rigtig kommer gang i det. Hvis du skal kigge på Tistrup, sådan, hvad er de bedste oplevelser, du har haft i de mange år, du efterhånden har boet her? Jamen det har været, altså kan jeg godt sige, det har været en dejlig by at bo i. Den ligger centralt, og det arbejde, jeg har haft en god forældrekreds og nogle rare børn og en velfungerende skole. Og det er også det, der har gjort, at jeg er blevet boende her så mange år, som jeg er.
Det er noget med ham vi skal ned og besøge nu. Ham har du rent faktisk haft i skolen, Svend. Ja, det har jeg. Men jeg kan desværre ikke huske nogen historie om ham. Han var en ualmindeligt stille dreng. Ej, jeg havde heller ikke så forfærdeligt mange år, det må siges. Men jeg har haft ham. Men der er mange af dem, der bor i byen, jeg har haft i skolen. Det er lidt sjovt alligevel også at se dem vokse op og blive voksne, så. Det er det. Se, Svend, nu skal vi se, om vi kan finde Torben hernede. Ja. Kan du se ham? Nej, det kan jeg ikke. Han bor lige hernede, ikke også? Jo, så skulle han ikke gå ned til søen. Jo, vi havde aftalt, at vi skulle ned til søen ad. Kom, Frank, vi går ned og simpelthen vi kan finde Torben. Ja. Svend, vi løber afsted. Tak for snakken. Det var virkelig dejligt. Du skal have et håndtryk for en dejlig historiefortælling. Se, vi smutter ned og ser, om vi kan fange Torben hernede et sted. Og hvis ikke vi kan det, så kan jeg i hvert fald sige, at lige hernede på højre hånd, der står den mest vanvittigt pyntede postkasse i hele Tistrup. Men jeg kan se, at Torben han kommer nu. Han kommer lige der. Torben Hår, han er det, som man... altså i gamle dage, da jeg gik til håndbold, der kaldte man det bare en halvinspektør. Men jeg tror ikke helt, det hedder det mere. Goddag, Torben. Tak, fordi vi må komme ned og se til dig. Velkommen. Nu siger jeg lige til seerne, at du er det, som man, da jeg gik til håndbold, kaldte for en halvinspektør. Hvad er det, man kalder dig nu om dagen? Jamen, i dag må det mere være det, man hedder en centerleder. Ja. Huset i dag er jo ikke det, der var som en hal, som det var før. Mere er det en kultursted og et idrætscenter. Ja. Så det er ikke sådan, det er ikke kun sådan en 70'er-hal, som man kender? Det er det slet ikke, og det er det ikke i kraft af, at vi har mistet vores hotel, og vi har mistet vores kro, så vi har haft brug for at skulle lave, hvor vi kunne have en samlingssted. Og det har vi så lavet, så nu har vi mulighed for at holde vores fester op hos os, hvor folk de selv kan komme med deres mad og deres drikkevarer. Ja. Og hvad er det, der sker nede i den der hal, som gør, at det er... Vi skal ned mod søen ad, Torben, det er derfor, jeg begynder at gå. Hvad er det, der sker nede i den der hal, som gør, at byen den samles sådan? Jamen, en af de ting, der sker, det er jo, at især hvis ikke midlerne lige er så store, jamen så er ressourcerne der måske i stedet for. Og vi har en hold venner, hvis man kan sige sådan, på en sted mellem 70 og 80 frivillige, som kommer, og vi kan trække på. Og det kan være lige fra, at vi skal male, eller vi skal stille op til en fest, eller til noget musikarrangement. Så der har vi cirka 80 personer, vi kan trække på. Og det er en fantastisk oplevelse at have dem. Og de kommer gladeligt. Vi stillede op til julefrokost den anden dag, og det tog 1,5 time, så var man færdig med det. Ikke? Bum. Ja, det er fedt sådan noget. Ja. Sådan. Og nu gik jeg lige og snakkede med Svend om, han har haft dig i skolen. Han havde ikke nogen røverhistorier. Har du nogen fra den tid? Jamen, historier, dem har man jo altid, og om de så lige passer, det ved jeg ikke. Men han var irriterende. Var han det? Ja, det var han. Fordi det der med at sidde og tale med markeren, det forstod han ikke. Den historie, det kunne han slet ikke forstå, at man ligesom måske havde brug for lige at tale med naboen. Det var han ikke den type, der forstod det. Der skulle vi ligesom fremadrettet kigge hele tiden på ham. Han skulle have fokus. Men tror du ikke, at det er lidt af konceptet med at gå i skole, Torben? Jo, det er det formodentlig nok. Det er det går ud på i dag, ikke? Jo. Ja. Torben, vi har jo vandret. Husk, vi har fået snemanden med, Frank, så man så den. Nej, det gjorde vi ikke. Nej. Prøv lige at se derovre, mine damer og herrer. Det er en postkasse pakket ind som en snemand. Nu vandrede vi bare forbi, Torben. Jeg har gået og simpelthen fortalt sådan om den snemand hele vejen hernede. Vi står nede ved søen, Torben, fordi det er noget med, I har jo, nu har jeg lige snakket med Gurli om juletræslaget og postkassepyntningen. Ja. Og så har jeg også et sølvlav. Hvad er det for noget? Jamen, det var vel egentlig noget, som kom til en gadefest med lidt rødvin og nogle gode naboer. Og søen, som vi har lige bagved os her, den har vi fået renset op af kommunen, og den så jo flot ud. Så gik der 2 år. Så var det sådan set det samme igen. Og så er det den der med, det må vi gøre noget ved. Det kan måske lidt være den der med at tage lidt af samfundsansvar og sige, jamen så gør vi det. Så tog vi til kontakt til kommunen, og så siger prøv at høre her, er det okay, hvis vi selv lige renser den sø op her? Det vidste man så. Men de sendte jo en frisk ung mand og sagde, jamen I gør sådan og sådan, og så gjorde vi det. Og nu har vi så gjort det 2 år i træk, og vi har resultatet af det, vi ser her. En nydelig lille vandpyt. Det må vi sige ja til. Det her er en nydelig lille vandpyt, og det er en fantastisk opbakning for de forskellige gader, der gerne vil være med. Ja. Hvad betyder det for jeres fællesskab her, at I gør sådan nogle ting sammen? Det er jo en fantastisk oplevelse at se, fordi normalt jamen, så bor man jo hen på gaden, når man hilser på hinanden. Men så ligger der jo en seddel i postkassen om, at vi mødes på lørdag kl. 8. Du skal selv have kaffe med, der er rundstykker. Og så går man i gang. Og det er dem, man bare hilser på, men de er der. Og så er det ind til kl. 12, og så slutter man lige af med en pølse på grillen, og så lige en pilsner. Og det er en fantastisk sammenhold, man har der. Det er en fantastisk oplevelse. Tænk så man kan få det ved at hive slam op af en sø. Der er jo mange ting, man kan der. Det er en stor succes, ja. Hvis du skal sige det sådan præcist, hvad er det allerbedste ved at bo i Tistrup så? Lige her på diget og Søparken?
Jamen, det er vel lidt det, som vi egentlig allerede har talt om, og at de oplevelser, man har, de succeser, man har, og hvis der er noget, du godt vil være med til at gøre en forskel om, jamen, så prøv at gøre det. Fordi mange gange, så kan det jo lykkes for dig. Og så får man jo egentlig en eller anden fornemmelse af, okay, det her, det gjorde vi, og det gik rigtig godt. Ja. Tak skal du have, Torben. Til lyden af gøende hunde, og i et smukt vintervejr, så runder vi af herude fra Tistrup. Naboer er ved at være slut for den her gang. Husk, at du kan skrive til os, som sagt, på naboer@tvsyd.dk, hvis du selv har lyst til at være med, eller kender nogen, som måske kunne tænke sig det. Tak for nu. Op gensyn.